Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg fortæller dig om denne smarte støvlet fra Bilibi. Som vi ser her, har vi en klassisk ridestøvle, men lavet i en kort udgave. Den har fået det rå slangeskins look, men rent skind det hele, både indvendigt og udvendigt. Når man tager den på, åbner man knappen bagpå, lyner op og ned, meget nemt og enkelt. Støvlen har skind indvendigt, så den er rar herpå. Der er gummisåler under, meget let og fleksible såler. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.